Hvad sker der? Er vi klar til det her sindssyge rap? Tillykke med fødselsdagen, Elik Marman. Her kommer den. Iskold. Vi skal lige høre en grin, og så kører vi. Er vi klar? Ja, der kom grinet. Er vi klar? 1, 2, 3, 4, 5, 9. Hip hurra, så det er Eliks fødselsdag. 22 år, det fejrer jeg med saft og med kage. Det hygge på en stille fredag aften. Bare vent 10 minutter til drengen render saft. 22 år, det er fandme lang tid. 22.000, det er fandme mange diva point. Så Elik Marman, det er legend, det er gold. Skriv hashtag det i vores chat, det bliver så fucking dope. Du har ventet længere til dette øjeblik. På 2 sekunder, så kan jeg lære dig at strikke. På 20 sekunder, så går vi hen til baren. Og på 22 sekunder, så finder vi lige karen. For du er givet en walkout, du er 88 rated. Løber som Holland, du er alt for underrated. Jeg rammer dig i panden, de kæmpe høje fyr. Du hætter den ind til 4-0. Hey, du er så fucking enorm. Hashtag ged, du får en form. Walkout, det fyrværkeri. Hashtag ged, så pakker du Messi. 22 år, 22 så, 22 for, 22. Ja, men det er fucking cool, altså. Fuck sejt at være 22. Ja, fuck sejt. 22 år, 22 år, 22 for, 22. Ja, men altså, du skulle se, at man er fucking lækker. Jeg elsker fucking meget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 år er du blevet, du er også blevet fed. Fed på den gode måde, du træner rigtig meget. Du er faktisk meget stærkere end selv, hvis du er 38. Du skubber til de vægte, du spiser meget kød. Du spiser sikkert tager, som Kroner spiser retsbrød. Du er så fucking enorm. El Grande Maestro. Hashtag ged, du får en form. 22 år, 22 som, 22 for, 22. Ja, men det er fucking cool, altså. Fuck sejt at være 22. Ja, fuck sejt. 22 år, 22 år, 22 for, 22.